På kongressen i maj måned 2016, der blev vi enige om, at der skulle oprettes et udviklingslaboratorium med hensyn til at finde ud af, hvordan vores organisationsstruktur eventuelt skulle planlægges fremover. Og det er vi så samlet til i dag på Nyborg Strand, hvor jeg kan mærke, at der er en rigtig stor energi. Der er mange gode diskussioner. Som optakt til mødet i dag, der har vi været nogle af os på udveksling i andre kredsbestyrelser, hvor vi har diskuteret forskellige emner om, hvordan vi kunne blive mere synlige for vores medlemmer, og hvordan vi kunne få mere aktivitet blandt vores medlemmer og få flere medlemmer ind i vores politiske arbejde.